mange tak. Og jeg har fået at vide, at jeg har sådan 5-10 minutter. Det er fint. Til at sige lidt. Ellers må du endelig bare bryde ind, Peter. Du ved, jeg har mange ord. Men det er jo simpelthen en fantastisk lejlighed til at få lov til at præsentere sig for alle jer, som jo i den grad er med til at tegne det kirkelige landskab her i Danmark. Og jeg tror, jeg er den, der fortryder allermest, at der skulle gå så lang tid fra, at jeg tilføjede, fordi et år er jo faktisk utrolig lang tid. Jeg vil tillade mig at tilføje, at jeg håber aldrig, at jeg får sådan et år igen. Jeg håber aldrig, at vi får sådan et år igen, fordi at det har bestemt ikke været det år, jeg planlagde, da jeg sagde de ord, som var rigtig godt at få genopfrisket. Men på trods af alt det, på trods af alt det, der sker, på trods af alt det, der vælter ind over os som mennesker og som verden. Og jeg er meget historisk interesseret, så jeg har altid læst det her med stor undren, at når man bevæger sig rundt i nutiden, så møder man rigtig mange mennesker, der siger, at det har aldrig været så slemt som nu. Og det hele går så hurtigt, og tingene er lave og ungdommen nu til dags, og der er næsten ingen grænser for alt det, der hele tiden vælter ind over os. Men så når man læser historien, så finder man ud af, sådan har det faktisk rigtig tit været, hvis ikke det altid har været sådan. Og alligevel, hvis det er rigtigt, at det altid har været sådan, så er der jo alligevel, når man kigger på, hvad der sker i nutiden, men i særdeleshed, hvis man tager fortiden med, så er der alligevel en fornemmelse af, at det går ok den rigtige vej. Der er tilbageslag, ja. Men jeg vil stadigvæk våge på at stå, der er ingen anden tidspunkt i menneskets historie, jeg hellere vil leve på, end her. Der er ikke noget sted, hvor flere mennesker har flere rettigheder, større mulighed for at få uddannelse, leve det liv i tryghed, med deres familie, med deres venner, vidende at deres lokalsamfund nok skal klare sig. Det er ikke gældende for alle, men det er den vej, vi er på. Og hvad er det så, der gør, at vi holder fast i den vej? Ja, det er der mange forskellige bud på. Hvis man kigger til videnskaben, så vil de jo sige, det er vores, der gør det. Det er os, der har skabt de store fremskridt. Det er os, der har mulighed for, at vi overhovedet har denne velstand og den mulighed for at leve i fred og ja. Hvis man kigger på sundhedsvidenskaben, så vil den sige, at det er jo os, der gør, at vi ikke er syge. Det er os, der gør, at vi ikke at vi kan leve længere. Det er os, der gør, at vi ikke bliver udsat for helt så meget sorg. Selvom det rammer os på et tidspunkt, så alligevel, at vi er i nogenlunde god længe forstand. Hvis man snakker med politikere, så vil de helt sandsynligvis sige, at lige præcis deres ideologi har været helt vigtig for, at vi står her, hvor vi står. Men i Danmark har vi jo faktisk den helt særlige fælles ting, der hedder vores demokrati og vores velfærdssamfund, som rigtig mange partier vil nævne som en helt essentiel grund til, at vi står lige præcis her i dag. På tværs af politiske uoverensstemmelser, så har vi vores demokrati og vores evne til at tale sammen. Men er det så alligevel hele historien? Jeg vil gerne dele en historie med jer, som siger mig noget om, hvorfor at kirken også skal huske sig selv i den sammenhæng. Hvorfor er det, vi står her, hvor vi står? Og den historie handler om en kvinde, som jeg har fornøjelsen af at møde i mit liv, som har mødt noget af den modstand, vi alle sammen møder, uanset hvor godt det går hen ad vejen. Hun havde en drøm helt fra hun var ung om, at hun ville have en stor familie, mindst 10 børn. For hun elskede børn, og hun ville bare gerne gå derhjemme og passe. Hun fik også en mand i en ret tidlig alder, og det gik rigtig godt. Ret hurtigt kom der 2 børn, men så ramte den første af livets genvordigheder hende, og hun fik kræft. Hun er ældre end mig. Så det her, det var altså i 70'erne, starten af 70'erne, og for kræft i starten af 70'erne, det var faktisk for rigtig mange en dødsdom.
Hun fik i hvert fald at vide, at hun skulle tage hjem fra hospitalet, hvor hun egentlig var indlagt for at blive behandlet, fordi hun skulle følge sit ældste pige i skole, fordi der var jo nok en sandsynlighed for, at hun ikke ville komme til at se hende på eksamensbevis. Det var den besked, en ung kvinde fik. Men takket være alle de ting, jeg har nævnt, så gik det faktisk bedre, end nogen havde forudset. Og da hun levede sådan en 10 års tid efter stadigvæk, og egentlig følte sig ok, så vendte hun tilbage til sin gamle drøm om de 10 børn. Nu var der jo godt nok gået nogle år, men hun spurgte lægerne, kunne jeg få flere børn endnu? Og lægerne, de var meget skeptiske, for hun havde jo været igennem noget eksperimentel behandling med stråling og hormonbehandling. Man vidste ikke, hvad det havde gjort, og det kunne både være farligt for hende og måske også for det barn, hun eventuelt fik. Men hun snakkede med hendes familie og hendes mand, og de var også bekymrede, men hun blev ved, og til sidst så blev beslutningen, at okay, så prøver vi, og så må vi se, hvad der sker. Og hun blev også så gravid. Og hun gik op til lægerne, og de sagde, vi kan stadigvæk ikke love, hvad der sker. Det kan være, at barnet bliver handicappet, det kan være, at du ikke kan tåle at gennemføre graviditeten. Og da tiden nærmede sig for, at hun kunne vælge en abort, der pressede de mere og mere for, at hun skulle tage en beslutning. Både lærerne og familien ville hun være klar til at sætte det hele på spil for det barn. Det var i det tidlige forår. Hun var dengang en rigtig flittig kirkekræver i Canada, hvor det danske samfund samledes omkring den danske kirke i Toronto. Og den søndag, da hun vidste, at nu var tiden nær, hvor hun skulle beslutte sig for, om hun ville tro på det her, der talte præsten om Maria bebudelsen. Talte om, at den glæde, der er i den tekst, om at nu skulle Maria få det her barn, men talte så også om, gav vide, om hun havde glædet sig lige så meget, hvis hun havde vidst, hvad barnet skulle gå igennem. Den dag fortalte min mor, at hun besluttede sig for at spørge lægerne, om det ville gå ud over hende eller ud over barnet. Og hvis det kun gik ud over hende, så ville hun få barnet. Der var ingen, der kunne give hende svar. Men hendes konklusion var, at Maria nok ville have glædet sig alligevel. Så hun valgte at få barnet. Og da det kom ud, var det tilnærmelsesvis normalt. Og derfor sagde lægen, what a joy! Og derfor står jeg her i dag. Jeg siger det. Min mor er ret sej. Jeg kan gøre det. Jeg siger det, fordi at det var den fortælling, jeg altid fik, da jeg var lille og rigtig ked af, at jeg havde joy. Fordi i starten af 80'erne var der ikke nogen danskere, der kunne sige joy. Så jeg havde alt muligt mærkeligt mellem himmel og jord. Men så fik jeg den her historie, som er spørgende om egentlig, hvorfor jeg hed joy. Den har bare sat sig i mig som en erkendelse af, at der er alle de der ting, vi kan organisere, som kan vise, at vi når derfrem til, hvor vi er. Og så er der de ting, som man ikke kan sætte på formen. Hvad hvis min mor ikke havde boet i Toronto, hvor hun var en mere flittig kirkegænger, end hun er herhjemme? Hvad hvis hun ikke lige var kommet i kirken den søndag, hvor det handlede om en bebudelse? Hvad hvis nu præsten ikke havde valgt at tale om den glæde, der er ved et hvert barn? Også selvom man ved, at det barn kan komme til at udholde ufattelige lidelser, vil hun så stadigvæk have valgt det. For mig er det helt essentielt, at hun valgte det, for ellers ville jeg ikke være her. Men jeg synes, det er noget, som vi tit mangler i vores samfundshistorie. Måske netop fordi det andet er kommet til at fylde så meget. Men det er det jo så ikke de seneste par måneder, hvor vi i den grad er blevet mindet om, at alt det, vi tager for givet, alt det, der plejer at styre vores hverdag, vores kalender, vores evig magtfulde kalender, alle de organisationer, der plejer at kunne give os fuldstændig klart svar på, sådan her er det, sådan her skal vi agere, det her har vi prøvet før, det er det her, vi ved, der virker, lige pludselig med et pennestrøg forsvandt. Lige pludselig var vi henvist til den store tomhed, det lille fællesskab af dem, vi nu engang bor sammen med, eller ikke bor sammen med. Pludselig
er der rigtig mange, der i hvert fald fortæller mig, blev der meget tomt. Men når der er sådan en tomhed, så er det jo netop der, at man skal se, om de idealer, man står på, holder. Om de idealer, der har medført alt den videnskabelige fremskridt, alt den sundhedsfaglige fremskridt, alt den demokratiske fremskridt, også holder. Og der tror jeg, der var rigtig mange, der fandt ud af, hvad det at have et trosliv faktisk kan. Det kan give håb, selv når der ikke er noget håb. Det kan give retning, selv når alting er kaos. Og derfor så var det så meget, det skulle være at være den første kirkeminister, der blev sat i spidsen for at lukke alt det ned, jeg jo egentlig føler, jeg er sat i spidsen for at fremme. Det er den mærkeligste, den værste beslutning, nogen politikere kan komme til at træffe. At alt det, man egentlig gerne vil fremme, skal man lukke ned. Og det skal I vide, fordi jeg ved, at det også har smertet jer. Jeg ved, det har smertet rigtig mange af de mennesker, I er tæt på til hverdag. Og jeg har næsten lyst til at sige undskyld. Men det foredrag ligesom, at det var mig, der inviterede virusen ind. Det var der ingen af os, der gjorde. Men så meget desto vigtigere er det, at jeg i hvert fald så, at rigtig mange tog ansvar for, at vi kom igennem det. At rigtig mange tog ansvar for, at på trods af, at vi var lukket ned, så alligevel at komme ud til folk med det budskab, med den trøst, med det håb, som der var. Og det er det, der har gjort mig kun endnu mere opsat på, at de fokusområder, jeg gerne vil diskutere med jer, dem skal vi have gang igen. Fordi når jeg sagde de tre områder, så er det ikke kun fordi, det er nogle af dem, jeg brænder for politisk, så er det også fordi, det er de tre områder. Grønne dagsorden, sociale dagsorden og balancen mellem land og by. Hvor jeg mener, at alle kirkelige organisationer og aktiviteter kan være med til at bygge bro imellem mennesker. På en måde, der også kunne få flere mennesker til at se, hvilken værdi der ligger i at have et aktivt åndsliv. Det er ikke kirken, der skal løse den grønne dagsorden alene. Det er ikke kirken, der skal løfte alle sociale problemer alene. Og det er ikke kirken alene, der skal danne bro imellem land og by. Men I kan være en helt uvurderlig del af det fællesskab, der får det til at virke. Og jeg tror, det vil få flere til at kunne se, hvad det er for en værdi, der ligger i at komme her. Så det er simpelthen grunden til at nævne de her tre. Jeg vil rigtig gerne uddybe dem, men jeg tænker, det er det, vi har dialogen til. Så tak, fordi jeg fik mulighed for at komme her og tale og præsentere mig lidt. Jeg glæder mig rigtig meget til samarbejdet.